Hejsa, hjertelig velkommen til et minut med Mogens. Jeg er 100% ansvarlig. Det betyder, at jeg er 100% ansvarlig for, hvor jeg står lige nøjagtigt nu i mit liv. Hvem jeg er gift med, hvor mange penge jeg skylder væk, hvor mange penge jeg har på bogen, hvad bil jeg kører i, hvilke handlinger jeg foretager, konsekvenserne af mine handlinger, hvordan jeg tænker osv. Men det er du sikkert ikke i tvivl om. Men der følger noget mere med. Nemlig, at undskyldningernes tid, det er slut. Beskyldningernes tid, det er passé. Jeg lærte nemlig for mange år siden, at starter jeg min tankegang med 2 forskellige sætninger. Den første, det er også fordi, eller hvis bare. Så er jeg jo i fuld gang med enten beskyldninger eller undskyldninger. Og så er jeg jo ikke 100% ansvarlig mere. Så min opfordring til dig i dag, det er, starter du med de her 2 sætninger, så synes jeg faktisk, det vil være en god idé, at du sletter dem. Du kommer nemlig længst ved at være 100% ansvarlig. Har du nu også et emne, som du synes, jeg skal tale lidt om, så send mig en mail til info@succesportalen.dk. Afstanden imellem drøm og realitet, den hedder nemlig handling. Vi ses der på toppen. Tak for din tid. Hej så.